trophies we're playing for: best team score to lowest team score wins. You guys were laughing a lot out there. Yeah, it was quite fun. It was quite fun. We had Rudolph out there. He's a jam. He was doing all sorts of stuff out there, sometimes missing the ball as well. So it was a good laugh we had. Jamen, det er jo ment som et socialt arrangement det her, og vi havde det. Jeg tror ikke, vi var det bedste par, men jeg tror, vi var dem, der havde det sjovest. Så det var vildt sjovt, og vi var desværre også rigtig dårlige. Men vi hyggede os, og godt se, at vi ikke også der spiller mest golf, tror jeg. Du spiller ikke golf normalt? Nej, sidst jeg spillede, jeg var her. Men det var også kun et år siden, så jeg burde have spillet bedre sidste år, så det er gået den forkerte vej. Men det er skide sjovt spil, men ja, jeg har ikke helt styr på teknikken. Hvad med din makker, Rudolph? Han så ud til at gå meget op i det. Det vil sige, det var Jamaicas svar på Happy Gilmore, tror jeg, eller golfbanens række. Det var meget uortodokst. Og vi gik sammen med Johan Larsen og Lebo, så vi havde de to mørke brothers. Og det var ikke kønt, men det var sjovt.